Ja, vi skal prøve at lave et eksperiment med elektrolyse. Og en meget simpel måde, vi kan lave elektrolyse på, det er, at hvis vi har et glas, og så vi hælder vand i. Så vil vi lige hælde noget vand her, ikke? Sådan der. Det er fint. Og så hælder vi noget saltvand i, eller noget salt i. Kommer her. Og så skal vi røre rundt en gang. Ja. Det vil godt tage lidt mere, måske. Ja, det er godt. Det er fint. Det er så. Sådan der, når vi lavede en saltvandsopløsning. Måske skal du holde fast om den. Ej, det er fint. Ja, det er godt. Er den ved at være der? Jeg tror. Skal vi prøve at se, om det virker? Så det, vi gør nu, det er, at vi putter et batteri ned i. Og det, vi vil se fra... Det, vi forventer at se, det er, at vi på den flade side af batteriet, det er altså minuspolen. Der skulle vi så meget gerne se, at der kommer bobler op om et øjeblik. Kommer I? Jo, lidt. Jeg kan se, at der kommer... Jeg kan se, at danske bobler der. Ja. Det kan jo ikke være den anden side. Så nu, der kommer små... Det, vi ser her, det er, at der kommer hydrogen ud på den minuspolen. Og de dannes her, og nu begynder de at fortætte sig, og der kommer flere og flere og flere, og når der bliver mange nok, så bliver det til en boble, og så stiger den op til overfladen. Så hvad hedder det? Det er altså de her bobler, der dannes her på bagsiden, det er altså hydrogen, og så, eller brint, og så er der oxygen, eller ilt, der er på pluspolen. Der kommer ikke så mange. Det hedder H2O, så der er altså to hydrogenatomer og et oxygenatom. Og de der hydrogenatomer, dem er der flest af. Det er derfor, vi kigger på bagsiden, fordi der sker mest. Kan du se dem, Hjalmar? Mm. Ja. Så vi kan se her, at der dansk bobler. Ja. Mm. Så det der er, det er, at vi har den her væske, som består af H2O, altså vand. Og så har vi puttet natriumklorid, kogesalt, eller sådan ganske almindeligt salt, vi bruger til at lave mad med. Det har vi puttet ned i. Og på den måde, så er vandet blevet elektrisk ledende. Så der sker en kemisk reaktion ned i vandet. Og en af de kemiske reaktioner, vi kan se, det er, at vi får lavet elektrolyse. Så vi kommer brint. Der kommer... Ja, nu kan I se, nu begynder boblerne faktisk at komme her, ikke? Så... Og så derfor så vil vi prøve at se, sker der andre kemiske reaktioner, fordi vi putter jo natriumklorid ned i NaCl, som er kogesalt. Og hvis der nu sker en kemisk reaktion med det også, så vil vi prøve at se, om vi kan se det. Så vi tager et glas mere og stiller det her ved siden af. Sådan her. Og så hælder vi lidt vand i, lige så meget vand i. Jeg må sige, at det bliver mere klart, er det rigtigt? Mm-hmm. Nej, det er bare fordi, det synker til bunds. Sådan der. Og så skal vi have noget salt i. Godt med salt i. Det er så meget. Det er meget. Ja, det er fint. Det skal bare være rigtig godt elektrisk ledende. Hvorfor bliver det mere elektrisk ledende, når man putter salt i? Ja, det er en anden historie. Det er en anden historie. Put en klat mere i. Ja. Jamen, jeg kan jo slet ikke sige dig noget. Salt er godt. Sådan. Og så er det sjovt, ikke? Nå, nu tror jeg ikke, du... Nu har jeg puttet så meget i, det ikke kan mættes, men det er fint nok. Det er lovligt. Jeg ser, at man skal have noget, ikke? Og vandet er jo helt vildt, ikke? Men hvad så sker der med, ikke? Så er vandet helt gennemsigtigt. Det bliver så lidt. Sådan der. Så, nu gør vi det, at vi har noget rødkålsaft, som vi har... Vi kan jo putte den ned her, så kan vi se den her. Jeg har en rødkålsaft i en flaske. Og hvis vi så lige putter en lille smule ned i væsken der til højre. Så vi har altså rødkål. Og bare, det skal bare lige være nok til at... Jeg prøver at røre rundt en gang. Ja, giv det lidt mere, giv det lidt mere. Så lidt. Det der er med rødkålsaft, det er, at når man tilfører syre, det kunne for eksempel være citron, så bliver den rød,
Og hvis man tilfører noget basisk, og det kunne være natriumhydroxid, eller kalcisk soda, som det også kaldes, så bliver den gul-grøn-agtig et eller andet. Så, skal jeg have noget med natrium? Natrium. Hvis man putter natrium i? Det tror jeg ikke virker. Nå. Jo, det bliver faktisk også basisk, men vi kan prøve at putte batteriet. Ja, vi kan faktisk, det virker også med den der. Så vi putter batteriet ned i, for det vi vil se, det er, om der sker en kemisk reaktion med den her væske. Så nu starter den kemiske reaktion, og den skulle så meget gerne begynde med sin elektrolyse her. Den bobler. Og den burde alt andet lige omkring en af polerne, det plus eller, så skulle den meget gerne begynde at skifte farve. Vandet? Så, ja, vandet skifter farve. Den skulle meget gerne blive gul eller grøn. Eller, jeg synes, den bliver mørkere. Ja, det skulle meget gerne begynde at fortage sig sådan lige der omkring. Hvad for farve skal lige? Måske det tager lang tid. Gulgrøn. Ja, det burde ikke tage så lang tid. Vi skulle have haft en referencefarve ved siden af, så vi skulle have haft et glas, hvor vi havde puttet lige så meget. Vi kan da bare putte det der ned. Ja, vi ved ikke, hvor meget vi har puttet i. Ja, det kunne vi faktisk gøre. Vi kan faktisk prøve, lad os bare prøve at tage, fordi der har elektrolysen været i gang et stykke tid nu. Jeg kan se, der er mange bobler på. Hvad skal jeg røre på en skær, ikke? Det var meget. Det er det så godt. Ja, fordi det er virkelig farve. Det blev faktisk en anden farve. Prøv at putte mere i. Det er ikke fordi, der... Det er mere gennemsigt, det der. Det er mere nuance. Det er meget mere, end sådan en gennemsigt. Det bliver mere rød i det, ikke? Ja. Men var det rød, den skulle? Den skulle egentlig blive... Den skulle blive gul, vil jeg have gældet på, men så... Kan jeg føle noget, hvis jeg stikker sådan en finger ned? Vil du føle smerte? Nej. Nej, der er ikke nok styrke. Du må godt prøve. Ja. Der er ikke nok styrke i, hvad der ved til. Bare vodt. Det er bare vodt. Det er bare vodt, ja. Det er jo væske. Jeg synes ikke, det er rigtigt, der sker så meget. Kan slikke en finger? Det tror jeg. Måske skal vi lade en stort par timer, jeg tror, og så se, hvad der sker. Jeg synes bare, det gik stærkere sidste gang. Ja, det synes jeg faktisk også. Ja. Det smager meget grimt. Det sagde du skulle være. Smager salt og rødkål. Det er meget gammel rødkål saft. Salt og gammel rødkål. Nå, det kan være, at vi skal lave forsøget en gang til.